til konsekvenskvisten. I dag er vi 2 hold, der skal dyste mod hinanden. Rødt og grønt. Den første dyst går ud på, hvem der først skal drikke 2 kokjo. Den første, der drikker de 2 kokjo, vinder 10 point, og den, som taber, får ikke nogen point. Held og lykke til deltagerne. Point til rødt hold, 0 point til grønt hold. Næste dyst foregår på trapperne. En deltager for hvert hold skal løbe op og ned ad trapperne 7 gange ned. Den, som vinder, får 10 point. Held og lykke til deltagerne. 10 point til rødt hold, 0 point til grønt hold. Stillingen er nu 20-0 til rødt hold. Kokjoarmen. Dyst nummer 3 går ud på, at en deltager for hvert hold skal have en kokjo i strakt arm. Den, der kan holde den i længst tid, vinder. Held og lykke til deltagerne. 10 point til grønt hold, 0 point til rødt hold. Stillingen er nu 20-10 til rødt hold. Stort tillykke til rødt hold.